det vigtige på facilitetsområdet i forhold til at imødekomme pigers idrætsvaner, det er at være opmærksom på det her med, at man ikke lige så nemt blandt piger indtager et rum og gør det til sit fuldstændig betingelsesløst. Der skal lidt mere til, og det skal være indrettet på en måde, så der også, hvis man siger, ved siden af hovedaktivitetsområdet, for eksempel et halvgulv eller en skaterrampe eller nogle træningsredskaber, også er bekvemme og behagelige opholdsarealer eller aktivitetsarealer, som ikke nødvendigvis er defineret af nogen bestemt aktivitet, men bare af, at man er til stede sammen med veninder og kan lave noget, hvis man vil lave noget, men også kan sidde og snakke sammen, være tilskuer og bare slappe af. Så det kræver, at man ud over, at man kigger på, at man laver faciliteter, som er egnet til en aktivitet, også laver mellemrum, som er egnet bare til ophold, og uden nødvendigvis på den måde at definere en aktivitet, som man kan være god til og føle sig tryg ved, men man kan risikere også ikke at føle sig så god til den aktivitet, som en facilitet ligger op til. Og så indtager man ikke det rum så nemt, som så mange andre gør, og som vi kan se, drenge gør lidt hurtigere end piger. Hvis man skal binde de yngste og ældste teenagepigers aktiviteter sammen i samlede aktiviteter, så skal man tænke det her med naturen, adgangen til offentlige arealer, adgangen til løberuter og støttepunkter, der ligesom knytter naturfaciliteter sammen med traditionelle idrætsfaciliteter. Det kan man mange steder i landet, hvor mange idrætsfaciliteter, halvkomplekser og idrætscentre ligger naturskønt eller i offentlige områder, hvor der også er oplagt muligheder for dyrke løb og vandreture og andre typer aktiviteter, som pigerne kaster sig over, når de runder teenagealderen. Så man skal ligesom skabe nogle støttepunkter, som kobler de traditionelle indendørsfaciliteter sammen med området omkring, som er det mest oplagte sted for piger, når de bliver 16 år, at dyrke idræt.